I The Shape of Water befinder vi os i et forskningslaboratorium i 1962, og her bliver en stum rengøringsdame og et kulørt undervandsmonster smask forelsket i hinanden. When he looks at me, he doesn't know how I am incomplete. He sees me as I am. Det lyder umiddelbart som en bizarre film, som ingen vil have lyst til at sponsorere eller indløse billet til, men Guillermo del Toros fantasifulde kærlighedsfilm er blevet en prisbelønnet publikumssucces, der tilmed har sikret sig hele 13 Oscar-nomineringer. Og blandt de nominerede finder vi sågar en dansker, nemlig den erfarne og eminente fotograf Dan Lausen, som vi har talt med. Den 63-årige billedmager slog sit navn fast i 1980'erne, hvor han skød klassiske danske familiefilm som Gummitarzan, og Otto er et næsehorn. Siden da har Lausen blandt andet arbejdet sammen med Ole Bornedal på forskellige projekter, og uden for Danmark har han skabt bedårende billedsider til film som John Wick Chapter 2 og den noget udskældte The League of Extraordinary Gentlemen, som havde en så hård fødsel, at både filmens instruktør og Sean Connery efterfølgende gik på pension. Lausens karriere viser til gengæld ingen træthedstegn. Og som sagt mødte vi forleden fotografen for at diskutere hans iøjenfaldende indsats på en af årets allerstørste film. Og vi lægger ud med at spørge, hvad danskerens førstehåndsindtryk var, da mexicanske del Toro for første gang fortalte om sin nyeste, temmelig unikke historie. Jamen altså, første gang jeg hørte om den, det var da vi lavede en film, der hed Crimson Peak med Guillermo del Toro. Og så kommer han en dag til mig og siger, den næste film, vi skal lave, den skal være anderledes. Den skal være sort-hvid, og den skal handle om en kvinde, som er stum, og som bliver forelsket i et monster. Så tænker jeg, nå, okay, og så skal den laves i sort-hvid, siger han så. Og så siger jeg, det er jo fantastisk, for sort-hvid er jo alle fotografers drøm. Sådan en klassisk sort-hvid film, ligesom Bergman eller de andre store mestre gjorde i gamle dage. Så det var fantastisk, men det holdt i 14 dage, så blev den lavet i farver, fordi budgettet var meget mindre, hvis det var i sort-hvid, end det var i farver. Og man kan ikke lave en rigtig sort-hvid film. Man kan lave en film, man optager i farver, og så laver man den om til sort-hvid bagefter. Og det var vi ikke interesseret i. Men så første gang, jeg hørte om den, der var det ligesom, hvad er det her for noget mærkeligt? Men nu kender jeg jo Guillermo lidt, for jeg har lavet 3 film med ham, så jeg ved jo, at han er sådan lidt speciel og mærkelig, og jeg har 100% respekt for ham, så det er jo, jeg vidste, det ville blive fantastisk. Super. Så jeg var ikke særlig skeptisk. Jeg synes bare, det var mærkeligt, men da jeg læste manuskriptet, var det jo helt guddommeligt. Det er et vildt godt manuskript. Men det er også interessant netop, fordi at det er jo to karakterer, som jo, altså som du siger, hun kan jo ikke tale. Nej. Og selvfølgelig også et fiskemonster, et undervandsmonster, der heller ikke rigtig siger noget ud over ja. Det lyde, han selvfølgelig kommer med. Ja. Og jeg tænker også som fotograf, må det være interessant, fordi så er der jo meget, der på en eller anden led også hviler på dig i forhold til at kommunikere videre til publikum, hvad de siger, eller hvad de mener, eller hvad de tænker, når du ikke har replikkerne. Selvfølgelig. Men det, der er interessant i filmen, det er jo, at de to, der ikke kan snakke, som kommunikerer bedst. Alle andre, der kan snakke, de kommunikerer jo bare på kryds og tværs og forstår ikke hinanden. Så det er jo også interessant. How was your trip? Fine. Who's security here? Just one moment, please. Security. Who's security? Welcome to T4, sir. Yes, sir. I am Fleming, head of security. Questions you have, sir, if you just follow me. Og på den måde er det jo en interessant film, fordi den handler jo om, at man skal ikke være særlig bange for det, man ikke kender. Og hele vores verden i øjeblikket, hele vores politiske verden, er jo bare blevet så frygtelig reaktionær og bange for alle, som ikke ligesom har en anden hudfarve eller ikke kan snakke vores sprog. Og det er der jo ingen grund til at være. Og det er jo et budskab, den her film er så fantastisk stærk samtidig. Altså samtidig med den virkelig god, meget, meget romantisk kærlighedshistorie. Så handler den også om, at man skal være mere åbensindet, og man behøver ikke at være så forfærdeligt bange for det, man ikke forstår, fordi nogle gange, det man ikke forstår, er måske vejen ind til noget større og bedre. Men altså, det var en fantastisk rejse at lave den sammen med Guillermo, fordi vi snakkede meget om, hvordan det skulle se ud, og hvordan det skulle være en anden slags film end Crimson Peak, som jo var en meget, meget, meget farverig film. Så vi snakkede om, at det skulle være en film i hendes univers, skulle være sådan blåt, grønt, teal, og verden rundt omkring hende skulle være mere normal. Ja.
Men det er interessant, det du siger med netop, og det havde jeg også godt læst, at I overvejede en periode, der at lave den i sort-hvid. Ja. Og som du siger, jeg synes, det er enormt interessant for mig, som jo ikke er professionel fotograf overhovedet, den her interesse, du taler om, i at lave en ren sort-hvid film. Altså, hvordan det er, sådan, det er en drøm for en cinematograf. Fordi jeg tænker udenbart, at det selvfølgelig, det ser jo, kan jo se vanvittigt lækkert ud, jo, ja. Appetitligt. Men at det også giver selvfølgelig en vis form for restriktioner jo i forhold til, altså tænker man, hvad er det, der er sådan the appeal ved sort-hvid? Der er bare noget rent og meget, meget smukt over sort-hvid. Men det bliver også meget hurtigt meget gammeldags, så jeg, i forhold til den her film, er det fuldstændig fantastisk, at det ikke bliver sort-hvid. Fordi jeg tror, det havde sat filmen hen i en meget mere sådan art-movie-kategori, som det jo ikke, altså det er jo en art-movie, men det er en fortælling, som folk skal se. Mm. Og der tror jeg, at det udtryk, der er kommet frem i filmen, er meget, meget, meget stærkere, og det farverne er jo fantastisk vigtige i den her film også, fordi som jeg sagde før, hendes verden er ligesom én farve, og resten af verden er en anden, og det ville man have været meget svært ved at lave, eller fortælle i sort-hvid. Og det er klart, så ser man Casablanca, så ser man nogle Orson Welles-movie, så ser man nogle Bergman-movie med Gunnar Fischer, som er fotograf for dem, og det er jo ligesom været, altså det er vanvittigt smukt. Og det kunne være sjovt at lave det, men jeg tror bare i forhold til denne her Shape of Water, har det været en fantastisk god beslutning ikke at gå sort-hvid. Ja, og jeg læste også, at Guillermo del Toro han på et tidspunkt har sagt, at en af grundene til, at han sådan føler, at han kommunikerer rigtig godt med dig eller arbejder sammen med dig, det er, at I begge to har en forkærlighed for det her single source light. Ja. Altså sådan altså lyset, der kommer fra en kilde, og så man leger inden for det. Kan du fortælle mig lidt mere om, sådan, hvordan er det fungerer, og hvad er det giver fordele i forhold til andre metodikker? Altså. Jamen altså, for Guillermo og for jeg, er det jo meget vigtigt, at vi bruger lyset til at fortælle en historie, ligesom vi bruger kameraet til at fortælle en historie. Så kameraet, ligesom vi maler med lyset, og vi skriver med kameraet, og det er jo meget, meget vigtigt, at det bliver ligesom en proces. Det er jo ikke bare et kamera, man stiller op, og så filmer man, hvad der sker, og så klipper man til et andet billede, så filmer man, hvad der sker. Altså den måde, Guillermo, han designer sin skud på, det er, at kameraet bevæger sig i alle optagelserne, så man har sådan en fornemmelse af, at kameraet, det er ikke sådan en køretur ind, men det er ligesom, det floater, det glider fra en optagelse til en anden, og man har sådan en fornemmelse af, at kameraet ligesom bevæger sig næsten i vand. Og det er jo fordi, at alle bevægelserne er ligesom designet til at klippe sammen helt perfekt. Og det der med at fortælle med lyset, altså det er jo, at vi kan godt lide, vi er ikke bange for, at tingene bliver mørke, men samtidig har det været meget vigtigt for os, at for eksempel Sally, som spiller hovedpersonen, altså hun er jo en working class girl i filmen, ligesom det laveste, det laveste. Hun bor oven på en biograf, og det hele er ret trist, og det regner, og det er ikke ligesom top of the world, hun lever på. Men for os var det vigtigt, at hun ligesom så fantastisk ud hele vejen, og hun bliver mere og mere prinsesseagtig at se på, som filmen skrider frem, fordi hun bliver mere og mere forelsket, og det var meget vigtigt for os at have det der udtryk af, at filmskuespilleren, den kvindelige hovedskuespiller, hun lignede en million hele tiden. Og at de mandlige skurke var lidt mere sådan sidelyset og lidt mere undervinklet. Altså vi prøvede at bruge kameraet meget til at fortælle en dramatisk historie, og også lyset, hvor der har været en tendens til, at lyset ligesom ikke har haft så stor en indflydelse på fortællingen, specielt i Danmark, synes jeg, efter der har været så meget dogme, hvor det ligesom bare, man kommer ind, og så tænder man lyset, og så er man klar til at filme. Og det har jeg altid synes var en stor belastning, fordi jeg synes, og det er måske derfor, at det sort-hvide kommer frem, fordi i gamle dage, når man satte lys til sort-hvid, så var det meget en stor del af fortællingen. Og det er klart, dogmefilm har sat Danmark på verdenskortet, men altså det har også trukket en masse skidt efter, så synes jeg. Der har været en tendens til efter dogme, hvor det ligesom, når det gik så enormt godt for dogmefilm, så vi skal ikke bruge noget tid på det visuelle. At nu er det noget, der skal overstås, og hvis fotografer skal bruge lidt tid på at sætte lys, så er det ligesom blevet, hvad du nu for noget pjat. Og det synes jeg er helt forkert. Og det er disrespekt over for skuespillerne for eksempel. Altså skuespillere skal jo ligesom, hvorfor skal de ikke se så fantastisk ud som muligt? Det er sådan en tendens, der er kommet, det hedder, ja, vi kan godt lave en film på 4 uger, og hvorfor skal man bruge mere tid? Og det der med at sætte lys, Det er også kun interessant, det der med, at der er jo forskellige ideologier. Altså. Ja, der er jo ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Og det synes jeg er det dejlige ved at lave film nu til dags. Det er, der er ikke noget, der er rigtigt og forkert. Altså, da jeg startede med at lave film for snart rigtig mange år siden, der var der jo en masse ældre folk i branchen, som havde så mange fucking åndssvage idéer omkring, hvad der var rigtigt og forkert. Og klipper, der ligesom sagde, det kan man ikke gøre. Der var ligesom 1000 regler for alt muligt lort. Så var en kæmpe hemsko, når du kom ud som en ung filmfotograf fra filmskolen, som ligesom ville prøve at lave noget nyt. Så fik man jo så mange slag, så det ligesom, nej, sådan kan man ikke gøre, sådan kan man ikke gøre. Og det er jo helt forsvundet, og det synes jeg er enormt fedt. Altså, jeg kan bare sige, det jeg godt kan lide, det er mere kontrastet. Jeg kan godt lide, at man har en mening om og en holdning til, hvad man laver. Og det er ikke bare tilfældighedens paradis. Men hvis folk vil lave tilfældighedens paradis, feel free.
Altså, det er ikke noget... Altså, jeg har ikke nogen... Jeg sidder ikke og bedømmer, om det er rigtigt eller forkert. Jeg bryder mig bare ikke om det. Nej, så synes jeg jo også, det er interessant jo, at I jo har slået pjalterne sammen igen. Og jeg har godt tænkt mig at høre sådan, hvordan kom du ombord på Mimic? Det er sådan, altså, det der skete, det var, at vi lavede den danske nattevagt, Mole Borgendal som instruktør. Og så lavede vi forskellige andre ting, og jeg lavede noget andet. Og så skulle de lave et remake af Nightwatch i Amerika med de senere så berømte Weinstein-brødrene. Og de var så rigtig begejstrede for de prøver, de så den måde, vi filmede Nightwatch på. Og så spurgte de, om jeg var interesseret i at møde Guillermo del Toro, og jeg anede ikke, hvem han var. Så jeg, han havde lavet en film, der hedder Crono dengang, som var hans første, tror jeg, spillefilm, lavet i Mexico, og som var helt fantastisk. Og det ville jeg selvfølgelig gerne have. Så mødtes vi og snakkede selvfølgelig om filmen og alt muligt, og så blev vi enige om, så spurgte han, om vi lavede den, og ville jeg selvfølgelig gerne. Og så begyndte vi at filme, og så var der en masse ballade. Altså, så de var ikke helt enige om, hvad for en film de ville lave. Guillermo ville lave en mere kunstfilm, og Weinstein ville lave en mere sådan cheap horror movie. Mainstream horrorfilm. Og det var super mørkt det hele, og jeg var sikker på, at vi blev fyret hver dag, fordi det var ret meget, det så overfedt ud, synes jeg. Men det var lidt mørkere, end det plejer at være. Så der var en masse ballade om det, og så prøvede de at fyre ham på et tidspunkt, så kom han tilbage igen. Der var en masse uro på den film. Men vi kom ligesom igennem den, og det blev en okay film, synes jeg. Jeg har set den for nylig og var meget begejstret for det. Ja, så vi ikke hinanden i 20 år. Det var meget, meget mærkeligt. Og vi snakkede en lille smule i telefon, men vi er jo ikke venner på den måde. Vi snakkede lidt om hold, fordi han filmede Østeuropa, og jeg filmede Østeuropa, sådan ligesom, hvem er den bedste lysmand, eller hvem er den bedste camera operator. Så vi snakkede en lille smule sammen, men ikke noget specielt. Og så da vi lavede 1864 i Prag, så havde vi et break på 2 uger, hvor vi flyttede fra Prag til Fyn. Så fløj jeg til Toronto og mødte ham der. Og så havde vi ikke set hinanden i 20 år. Det var vildt lige at gå ind ad en dør. Hej, hvordan går det? Altså, som om vi havde set hinanden 20 minutter siden. Det var så fedt. Ej, hvor sejt. Ja, det var ret sejt. Det var ret fedt. Og vi havde det begge to sådan ret, fordi vi var selvfølgelig spændt på at møde hinanden, fordi vi ikke havde set hinanden. Men det var som om vi havde været sammen altid. Så det var skide godt. Så filmede vi Crimson Peak, og så kom denne her Shape of Water bagefter den. Ja. Apropos monster, altså, så tænkte jeg også på, så I på nogle særlige film også som inspiration for den æra, også på filmen foregår I? Og jeg er sikker på, at du blev konfronteret med Creature from the Black Lagoon. Jeg har aldrig set den film. Creature from the Black Lagoon, rising from the monstrous depths to astound and terrorize the world. No! Feel the frightening fury of a man-beast, aroused to strange emotions by its first sight of a woman. Nu har jeg jo set den, fordi jeg hørte om den. Så jeg har set, fordi der har været nogle klip på YouTube, hvor monstret svømmer, hun svømmer deroppe. Men jeg har aldrig set filmen. Da vi lavede filmen, havde jeg aldrig set den. Men vi arbejder ikke på den måde, vi ser andre film. Altså, vi har ligesom... Altså, Guillermo, han laver sådan nogle koncepttegninger for hver dekoration, hvor ligesom her, der er en dekoration, som er tegnet som meget skitse, og nogle farver på, som er sådan rough, men præcis alligevel. Og det er ligesom en guideline fra hvert sæt, hver dekoration, man kommer ind i, som alle ligesom bruger. Men så skal han jo lave Fantastic Voyage, som jo den næste film. Har I talt om den? Skal du ja, men jeg tror, at den... Nu ved man jo aldrig, hvad der kommer til at ske. Altså, den er rykket på ubestemt tid. Okay. Det jeg ved af. Okay. Altså, vi skulle have været i gang med den, og vi var holdt en masse møder omkring den. Production designeren og hele art department var op at køre. Men den er sat på pause. Okay. Jeg tror, han vil nyde... Han vil nyde succesen her, jo, som er jo fantastisk. Og, ja, altså, jeg tror, han har behov for at lave et lille break. Ja. Og ligesom sige, nu rejser jeg rundt med den her film, som jeg elsker. Ja. Og så må vi se, hvad fremtiden giver. Så nu skal jeg i gang med at lave John Wick 3 her. Ja, det bliver også nødt til at høre om, for jeg er jo vild med de første to. Jeg synes nærmest, at der er også toerne en lille snart bedre end den første. Ja, og det, også... så går det den rigtige vej. Ja, lige præcis. Ja. Og visualisere. Jeg elsker den her spejlsekvens. Oh, ja. Altså, den er fantastisk. Ja, det er fedt. Ja, men det må være en interessant kontrast også lidt til, i forhold til sådan en mand som Guillermo, der jo har film helt ind under huden i sit DNA, har lavet det i rigtig mange år, og så har du jo de her stuntmænd, ikke? Eller stuntmænd, som jo er... Cat, ja. Ja, lige præcis, som er sådan... men han kommer jo fra en helt anden indfaldsvinkel, og har jo ikke lavet lige så meget jo, som... Nej, men han har en stor, stor kærlighed til klassisk film, og det er ret interessant. Altså, han havde set Crimson Peak, og ringede til mig og spurgte, om jeg ikke ville til et møde i New York, og så fløj jeg til et møde i New York, og det var selvfølgelig fedt. Og jeg havde ikke set den først, så jeg blev så set den i flyveren. Jeg anede ikke, hvad fanden vi snakkede om. Men så siger han, at jeg vil gerne lave en actionfilm, som om Bertolucci havde skudt den. Og det synes jeg var super fedt. Altså, han vil meget gerne gå ind i den klassiske fortællestil.
Og det vi selvfølgelig, det prøvede vi også lidt at gøre på toeren, og det tror jeg, vi kommer til at gøre endnu mere på treeren, men altså, man ved jo aldrig, hvad der sker. Nej. Men altså, han er meget, meget, meget filminteresseret. Ja. Og han er meget interesseret i at lave det på en klassisk måde også. Og det er jo derfor, han spørger mig, om jeg vil lave det, fordi han kan jo godt lide. Og det er jo det samme med Keanu. Han ser jo også fantastisk flot ud, når han får det der single source lys, og han bliver sådan lidt kontrastet i ansigtet. Og, ja. Og det er jo en måde, jeg godt kan lide at sætte lys på folk. Derfor de ringer de til mig, når de vil lave en film, der ser sådan ud. Ja, ja. Så det er jo super fedt. Der er en anden film for dit CV, jeg også gerne lige vil spørge ind til. Altså League of Extraordinary Gentlemen, som du sikkert også har spurgt ind til lidt, ikke? Fordi det er jo en kontroversiel film. Jeg synes faktisk, den er okay, og visuelt synes jeg, den er rigtig lækker. Jeg synes, den er meget sjov. Ja. Altså. Their methods are extreme. But when our future's at stake, they'll be the world's last hope. And the game is on. Men selvfølgelig netop det her med de her jo stridigheder, der angiveligt var mellem Connery og så Stephen Norrington der, ikke? Altså, de jo, Connery der jo ikke lavet en film siden, ikke? Og Norrington, ja, som jo heller ikke har instrueret en film siden. Var det lige så intens, som man hørte? Det var en kæmpestor film dengang jo. Ja. Og jeg tror, det der skete, det var, at det var en meget større film, end alle havde forestillet sig. Så jeg tror, man lavede den fejl fra studieside, at man lavede den i Prag. Mm. Det tror jeg var en kæmpe fejl, fordi det var ligesom på en eller anden måde for stort til at være i Østeuropa på det tidspunkt. Så man skulle have lavet den i London. Hvis man lavede den i London for eksempel, så tror jeg, det havde været meget nemmere for alle parter. Mm. Og det havde været meget nemmere for Stephen Norrington, som jo på mange måder er en fuldstændig genial instruktør. Mm. Han har jo lavet konceptet på Blade 1 og på Blade 2, og Blade 2 lavede Guillermo del Toro. Mm. Men det var jo hans koncept. Nå, okay. Det var han klar over. Jo, han lavede 1'eren, og han lavede designet til 2'eren. Okay. Og han har også en Creature World baggrund. Ja. Og jeg er nu indrettet sådan, at jeg er instruktørens mand, fordi instruktøren ringer til mig og siger, vil du hjælpe mig med at lave en film? Så siger jeg, det vil jeg gerne. Og så holder jeg det ord. Altså, det er ikke skuespilleren, der ringer til mig og siger, eller produceren, der ringer til mig og siger, vil du hjælpe mig med at lave en film? Det er instruktøren, så jeg er instruktørens person. Ja. Og det går jeg 100% for. Ja. Altså, jeg er 100% solidarisk med instruktøren hele vejen igennem. Ja. Sådan skal det være, og sådan er det med mig. Og det er klart, at så var der så meget. Altså, det var en kæmpestor film, og det var kolossal byggeri, og vi filmede jo fandme i 9 måneder i Prag eller et eller andet. Altså, det var jo helt sindssygt. Ja. Og det var det år, der var der flot. Første gang, der var rigtig stor flot i Prag. Det regnede uafbrudt i 9 måneder i træk. Altså, folk mistede deres hjem, mens vi var optaget. Det var forfærdeligt, altså. Folk gik på arbejde, så kom de hjem, så var der 6 meter vand i deres hus. Ja. Og vi blev oversvømmet på studiet, og der var ligesom 1000 ting. Og så var der den konflikt mellem hovedskuespilleren og instruktøren, der hed, hvem bestemmer, hvordan filmen skal se ud. Og i min verden er det super simpelt, det gør instruktøren. Ja da. Altså, og det er klart, at instruktøren spørger, som oftest en skuespiller, vil du hjælpe mig med at lave den her film, så siger skuespilleren, det vil jeg gerne. Og det er klart, John Connery, som var fantastisk på film, han havde en kæmpe konflikt med instruktøren. Så han behandlede jo alle andre så fantastisk. Altså, Sean var den sødeste mand i verden, og det er ikke hans rygte. Men det var han på den film, han var så sød ved os alle sammen, med mig og. Der var sådan lidt i starten, hvor vi skulle lyssætte ham, hvor der skulle laves nogle tests. Det skulle hans kone så godkende. Okay. Fordi det var ligesom hans. Altså, hvis min kone elsker det, så elsker jeg det også. Det elsker hun, så det var fedt nok. Ja. Og han havde sådan nogle lange ridestøvler på, som var virkelig flotte, som ikke var designet korrekt, men de var ligesom, når han skulle have de støvler af og på, det var bare, altså det var ligesom det vigtigste for ham til sidst, ikke? Det var med uden støvler, og please, kan I ikke bare lave et billede her, hvor vi ikke ser støvlerne, for altså, du ved, sådan nogle ting. Ja. Hvor det ligesom ikke var rigtig gennemtænkt. Og det er sådan nogle små ting, når man bliver træt, når man er gammel eller ældre, ja, så bliver det en smerte. Ikke? Ja, ja. Og han skulle ikke have været, han var der jo altid, han filmede jo altid. Ja. Altså lange dage. Ja. Og sådan en filmstjerne, han skal jo bare have lov til at gå hjem efter 8 timer, og så spille noget golf og et eller andet. Ja, altså, ja. Nu har jeg aldrig filmet med Jack Nicholson, men rygterne med Jack Nicholson siger, at han ligesom har 10 timers optagelser på sættet, så går han hjem. Og det havde Sean jo ikke. Han filmede jo, han var jo, dengang var han par 70, tror jeg, eller sådan lignende. Ja. Så han var en gammel mand, ikke? Ja. Men altså, konflikten var, hvem bestemmer hvad? Og det startede selvfølgelig småt. Og så fordi det var en kæmpe stor film, og det var ligesom $100 millioner, eller hvad det dengang, som var rigtig, rigtig mange penge, så bliver alle folk nervøse, og så er det ligesom, hvem bestemmer hvad? Og det endte jo så bare ikke nogen kæmpe slagsmål mellem de to gentlemen der. Ja. Hvor jeg så stod i midten. Den ene stod her, den anden stod her, og jeg så stod her, og det er ligesom.
Men for mig var det en fantastisk film at lave. Jeg elskede hvert sekund. Det var super hårdt, at jeg blev 100 år ældre på den film. Altså, jeg lignede en mand på 90 år, da jeg var færdig. Ja. Men altså, jeg synes, det var skide sjovt. For achievement in cinematography, The Shape of Water. Altså, det er jo altid rart at blive anerkendt for det, man laver, men altså, man skal jo ikke lave det for at få en filmpris. Det er jo rart, hvis man får en filmpris. Det er jo altid rart, når man får en Bodil. Det er jo fantastisk fedt, og man kan blive stolt af det. Men det er ikke det, der skal trække værk. Altså, man skal fortælle en historie, man skal lave det så godt, man kan, og have så meget respekt for de folk, man arbejder sammen med. Fordi film er jo et teamwork. Man kan ikke lave det alene. Hvis man skal lave det alene, så skal man være kunstmaler. Og det er vi heldigvis ikke. Og det synes jeg er meget vigtigt også at forstå, at det er ligesom et teamwork, og det er klart, at når en film får en pris, så er det ligesom alle, der har hjulpet. Det er klart, der er en kaptajn, men der er en masse mennesker, der har hjulpet til at lave den, og de skal selvfølgelig også have deres anerkendelse. I don't want an intricate, beautiful thing destroyed. We can do nothing. I'm sorry. Don't do this, Eliza. What is she saying? Don't do this. Oh God, it's not even human. If I told you about her, what would I say? I wonder.